proteiner, det kommer af det græske ord proteos faktisk, og er kroppens byggesten. Der findes faktisk 20 essentielle, som fungerer i kroppen. De 8, de skal tilføres kroppen, og det er dem, man kalder essentielle aminosyre. Og så findes der 12 i kroppen, som bliver bygget op via dem, man tilfører de 8, som kommer via kosten. Proteiner er helt nødvendige for liv, og proteiner findes i alle celler, både i planter og i mennesker og i dyr. Og vi bruger proteiner til mange forskellige funktioner i kroppen. Proteiner er nødvendige for vores struktur, det vil sige både for vores muskler og vores knogler og vores bindevæv. Og proteiner er også nødvendige som transportør af forskellige stoffer og indgår i et helt hav af både enzymer og signalstoffer. Proteiner er afgørende for, at vi kan opbygge og reparere celler. Det er også vigtigt for altså med en vis mængde kvalitetsprotein for at kunne holde et stabilt blodsukker. Vi skal bruge proteiner for at kunne lave muskelceller, enzymer og celler i det hele taget. Så proteiner er super vigtige for rigtig mange ting i kroppen. Der skal protein til, vi skal have noget protein. Men igen, altså, jeg tror det er vigtigt, at vi går efter kvalitet frem for kvantitet, når vi taler især animalsk protein. Altså at gå efter, hvis vi spiser animalsk protein, at få så vidt muligt økologisk kød, kød fra vilde dyr, og fisk, der er produceret på en eller anden måde, som er nogenlunde ordentlig. Og så i øvrigt supplere op med vegetabilske proteinkilder. Og så skal vi huske på anbefalingerne fra World Cancer Research Fund. Altså, hvis vi spiser kød, så i hvert fald ikke at overstige de anbefalinger på 500 gram om ugen fra firebenede dyr. Fordi der altså er en overhængende risiko for cancer, hvis vi simpelthen spiser for meget animalsk protein. Nu er protein rigtig meget op i tiden. Det er kommet i kølvandet på det her sundhedsboom, vi har haft de sidste par år, hvor det er ligesom, at der er blevet sat lighedstegn mellem protein og godt, og det er jo ikke nødvendigvis altid sandheden. Altså alt i moderation, et tårnhøjt proteinindtag er ikke noget, jeg rådgiver om. Jeg rådgiver om det der sådan videnskabelig konsensus for. Men det kan være gavnligt for rigtig mange at have et tilstrækkeligt proteinindtag, fordi det holder på det er med til at opbygge muskelmasse, det er med til at holde på din muskelmasse. Så uanset om du er aktiv med styrketræning, som er ligesom den vinkel, jeg kommer fra, eller om du dyrker meget udholdenhedssport, eller om du er i gang med vægttab, eller hvad det nu er, så er det faktisk stort set altid gavnligt at have et tilstrækkeligt proteinindtag for at holde på din muskelmasse, fordi uanset om du er gammel, ung, mand eller kvinde, så er det gavnligt at holde på sin muskelmasse. Det er aldrig godt at tabe det til fordel for fedtmasse. Så sænker du din forbrænding, du fungerer bare ikke helt så godt i hverdagen og ældes hurtigere, så at sige.